Ja, Nyman ender med at løbe tilbage mod eget mål, og så en god aflevering mod Thorsen. Simon Jakobsen får den ikke væk, og så Bang Madsen i mål til 1-0 til Horsens. Ja, man kan måske godt kigge rundt omkring på nogle defensive folk hos Hobro. Og lige nu, ja, der kigger vi på de Horsens spillere, der jubler over et 1-0 mål. Tidligt i kampen, Bang Madsen. Der får den prikket det sidste stykke over stregen. Jakob Enko har taget godt fra en videre i det forreste område. Men her bliver den snittet videre. Ludvig på tværs og afslutning i mål. Michael Lund. Alle Esbjerg-spillerne vinker for, at den skulle have været ude over. Og med nogle af rasende helt ude ved linjedommeren og råbe sin nød. Og gul kort til ham fra Morten Krog. Men lige nu altså en udligning, som får lov at stå. Og det tror jeg ikke, der bliver lavet om på. På forskellige stadion, som og man er i stand til mere end de her 500 tilskuere, som der 500 mennesker omkring stadion, som hidtil har været grænsen. Ja, var det ikke 1200? En 11-1200 håber de på. Oj, det er godt hovedstød af Okusun. Styrer den over en lang hjørne og fremkalder jublen på Kasa Arena. Det er jo ikke nogen hemmelighed, han er god i de her situationer, men det her, det er jo fremragende fra den afstand, at han lykkes med at gøre det uden for Manoles rækkevidde. Ja, grunden til, at han kan gøre det, det er, at der er så meget fart i den bold. Ja, han overløber Luka Pripper også over den anden side og rydder op på et tidspunkt. Hansson. Her kommer den målet, det gør den. Sommer op. Det er pludseligt, at Jonas Thorsen sætter Horsens altså i front, og det er lidt ud af ingenting, det kommer, må man sige. Men de er altså foran nu, AC Horsens. Ja, det er et skarpt angreb. God løb, det passer sammen det hele. Det er godt arbejde af unge Kær. Ej, det er en fin aflevering. Sikke en aktion, han fik leveret der. Hansson. Kralgren, og så er der afstraffelse. AC Horsens bænken kaster sig op og råber og skriger. For nu er det vel definitivt, at de overtager førstepladsen her i pulje 2. Jonas Thorsen med 2 mål i kampen. Ah, det er en fræk aflevering, han får lagt der til Haldur Hansson. Så bliver det 3-0 til AC Horsens. Og igen må man bare sige, at pilen den peger hen mod unge Jeppe Kær. For han var altså med kreatør af den her. Det kan ikke have været meningen. Nymand breder det ud igen. Der er stadig overtalt derude i venstre siden. Lump knaldhårdt. Det er faktisk med at være en aflevering til unge Kær. God aflevering. Hansson støder den i mål. Og AC Horsens er i front i Esbjerg. Allerede nedrykket. Esbjerg er dukket, inden der er spillet et kvarter af Horsens anføreren, som scorer for anden kamp i træk. Opspil. Ja, hvem stod for det, Stig? Ja, det gjorde Jeppe Kær med den sidste aflevering, men det starter jo lidt før det. Men det er den fremragende stikning, han laver her. Vi taler altså om spiller i Rafa Kushawa, som nok har gjort sig bemærket her, men jeg tror ikke, han har gjort sig bemærket, som han havde regnet med, da han var med til VM 2018. Gomes fri af Austin, vinder den fysiske duel. Der skal alligevel noget til Terkelsen ind til Okusun. Ikke offside. Okusun, der stiger sig i mål! Det er et sindssygt mærkeligt mål af Okusun. Og Horsens rækker ud efter gruppesejren, efter nok en Esbjerg brøler i forsvaret. Ja, det er jo fuldstændig vanvittigt, at den bold ender med at gå ind.